Altså grunden til, at jeg er cool, det er fordi, jeg synger i kammerkoret Pegasus. Det er jo så fordi, han får lov til at synge med blandt andet mig. Men også fordi, at tenorstemmen er jo generelt en rigtig sjov stemme at synge. Den er udfordrende i højden. Men der er virkelig mange fede værker, hvor tenoren har en skøn musikalsk rolle. Så det er bare fordi, det er mega sjovt. Det er fordi, at musik er vidunderligt, og det er virkelig også dejligt at synge sammen med nogen. Specielt her det seneste år, hvor vi jo har været uden for landslov og ret rent musikalsk, er det virkelig dejligt at være tilbage og synge sammen og mærke musikken sammen. Det lyder virkelig banalt og sådan lommefilosofisk, men det er virkelig rigtigt. Man går sjældent trist hjem fra en korprøve, selvom det kan være hårdt og udfordrende, og man ikke har styr på noderne, så er det altid rart at være sammen om at synge. Det er cool og godt.